Oh, hej folkens! Velkommen til den her første episode i Sims 4. Yes. Og som I nok kan sådan se ud fra oppe i toppen heroppe, så kan I se, at denne her episode er faktisk noget, vi har livestreamet live, så at vi optog. Så ja, vi glæder os da rigtig meget til at komme i gang med det her spil her, fordi at I ved nok, at vi livestreamede Sims, eller livestreamede en del Sims 3, og det var I rigtig glade for. Så nu er Sims 4 udkommet her for et par, det er ikke mere end en uge siden, eller sådan noget, efter 2 uger siden. Og det gjorde egentlig, at det synes jeg lige, vi havde lyst til at prøve. Yes, så vi tænkte... Især også, fordi Sims 3 var så vanedannende for os. Det var ikke engang meningen, at vi skulle spille så meget Sims 3. Yes, så nu tænkte vi bare, at nu skulle vi, nu ville vi rigtig gerne prøve det, og... En god ting er for jer derude, vi har aldrig nogensinde spillet Sims 4 før. Vi har ikke rørt det, vi har aldrig set det, jeg har i hvert fald aldrig set nogle videoer af det før. Jeg ved meget lidt om det, jeg ved nogle ting, der mangler, fordi jeg har hørt folk brokse over det, men altså generelt så ved jeg ikke ret meget om Sims 4. Jeg har aldrig set et gameplay af det, jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Jeg ved i hvert fald det der med, at det i hvert fald skulle være med, at der er nok sådan, hvad kan man sige, nærmest et humør og sådan noget. Hvis nu for eksempel har haft en super god dag, så begynder de at gøre ting, for eksempel... Gør ting sådan, hvor de gør det mere hyperaktivt, ligesom ham der står heller noget i sådan pande og sådan noget, ikke? Men i hvert fald noget af det, der har givet mig godt indtryk, det er selve stilen. Det er jo mega anderledes i forhold til 203'erne. Ja, det ser helt anderledes ud. Det ser sådan meget mere sådan cartoonish ud, det kan jeg godt lide. Jeg vil sige, mit første indtryk bare er spillet, ikke? Altså, da vi startede spillet op, hvor vi faktisk trykkede på start, at den kom op til forsiden næsten instant, hvilket er ufatteligt, at Sims, at det har taget 4 generationer. For at få det ordentligt. Yeah. Nummer 1, der kunne du gå ud og hente en kop kaffe og gå på toilettet, før at du kunne spille. 2'eren, samme problem. 3'eren, samme problem. 4'eren, det går hurtigt. Yeah. Det er lidt sjovt, men det bliver så spændende at se, om loading-tiden bare begynder at blive fucked up senere. Jeg vil lave en simmer! Det er min yndlingsdel i hele Sims, det er at bygge en simmer. Byg en simmer. Skal vi bygge nogle simmer, folk? Det er ligesom Lego-klodser. Ja, vi bygger simmer. Og en anden ting, der nok I nok bemærker lige hurtigt, som er lidt sørgeligt, det er, at der ikke er musik på vores Sims gameplay. Og det er fordi, at ja, vi ligger det her på YouTube, og potentielt er der nogle af de her numre, der er med i Sims, som der bliver claimed. Og det kan betyde, at vi kan kunne blive nødt til at klippe store dele af vores gameplay væk. Så derfor har vi bare valgt bare at skaffe os helt af med musikken, så er vi på den sikre side, og så behøver vi ikke lige pludselig at sidde og slette en masse af vores episoder. Så sorry for det, vi ved godt, det er nederen. Vi synes selv, det er træls, at musikken ikke er der. Men... Ja. I har os, så vi er spændende. Og ja, jeg ved godt, jeg har min dejlige, spændende headphones på. Trick! Er simmer robotter. Yes. Og vi skal nok kigge på kommentarer også i mellemtiden. Skal vi se. Hvem skal vi lave først? Nå, den har allerede bestemt, skal en pige. Så det er dig, eller hvad? Nej, det skal være mig. Free slot, lyder det som om. What? Okay. Er det der... Ung voksen, det er os. Vi er unge voksne. Hvad er det her? Det er din stemme. Den her? Ja. A maybe. What's way? Nej. Ugar. Skina Gastor. Du skal lidt mørkere stemme. Din standardstemme er lidt mørkere. Zaffel. Upliva. Du har været sådan en rimelig mørk standardstemme. Zarkini and a foot. Det er da ikke slemt. Det der lyder godt. Det er mega ned, når man har sådan en stemme. Det er hvordan du går. Er det hvordan jeg går? Oh my god. Kan vi bestemme, hvordan man skal gå? Frisk. Sådan går det faktisk lidt. det var sådan en haters gonna hate det der. Ja, jeg ved faktisk ikke, du snobbet. Ej. Femsid. Det er sådan rimelig. Er det tyde? Det har jeg slet ikke. Jeg er heller ikke feminin. det er sådan en dyn, jeg sådan har. Har jeg hård gangart? Jamen, det går så hurtigt. Åh, det sådan lyder... går du ikke. Det er ellers cool. Hvad med standard? Hvor sjovt, man skal vælge det. Det er da kedeligt. Du går faktisk lidt den der til nummer 2. Den? Måske ikke det helt så flabrende, men du kan da... Jeg tænker, man må gerne overdrive lidt. Det synes jeg. Det er lige mig, det der. Hvad er det her så? Vælg en stræben. Wow, det skal man allerede gøre nu. Hvad stræber jeg efter? Nej. Afvigelse, familie, formue... Kreativitet! Ja, den er lige dig. Det er lige mig. Oh. Ekstraordinær maler. Musikalsk og for... Det er nok det der. Ja, det er lige dig. Uden tvivl. Og hvad så? Bonusegenskaber. Din simmer får en bonusegenskab ved en stræben. Hold mig kønner for at vise det. Okay, prøv at holde den over. Nej, den der. Den?
Du kan holde den over her, så kan du se, hvad det er bonus. Hvor er det, I tjener de der? Smut med dig. Ja. Smut. Jeg gider ikke have handicaphjælp. Alle chips. Igen. Hold nu op. Stop det. Stop, stop det. Jeg gider ikke dine chips. Så må du slet ikke... Du er en grubler. Prøv at trykke på den. Altså, okay, det er bare noget specielt ved dig. Du er en grubler. What the fuck, en grubler? Vælg en egenskab. Det lyder sejt. Han dyster. Romantisk. Det er kreativ. Ja, det er faktisk dig. Og munter. Hvad mest? Du er både glad og kreativ. Åh. Men du kan vælge flere egenskaber. Du kan vælge tre egenskaber, tror jeg. Man kan også vælge herfra, så skal man vælge flere måske. Med elsker det noget så meget. Ja, det er lige dig. Det værste, så bliver du bare sulten altid igen. Jeg tror, det må vælge uendeligt. Nej, du kan vælge tre. Står det der? Puss! Vanvittigt! Okay, lad os se. Vi har perfektionist. Den lyder meget som... Okay, der var så udadvendt. Børn god. Nej. Drenge røv. Led ond. Okay, der er ikke nogen her i hvert fald. Forholdsforbi. Dårn. Ja, det er lige dig. Undskyld. Jeg gider ikke have dårn. Barnlig. Du skal næsten have den der. Ja, jeg skal nørd. Fuck, hvorfor er der ikke noget nørd? Kreativ. Du skal næsten have kreativ. Kreativ. Sunna. Sunna. Det lyder godt. Godt. Hvor man skal også skrive, hej, jeg hedder. Hej, jeg hedder. Som Rita Butzen. Er det returner som Rita Butzen? Ja, det er returner som Rita Butzen. Jeg kan også lave randomize. Nej, nej. Okay. Det vil sige, nu har vi det. Nu har jeg i hvert fald lidt personligheden i orden. Åh, så fik jeg det. Åh, nice. Kan vi så ikke sådan noget, man kan gøre sådan. Okay. Hold op. Så prøvede det så heller ikke. Det hovedet skal først og fremmest lige i den rigtige form. Start lige med ansigtet. Let's... Det er simpelthen så, like, what are you doing, bitch? Hold da op. Hvad sker der for det? Prøv at se den der, det ser mega creepy, det ligner sådan en Barbie-duk. Det der ligner en skuespiller, jeg kender. Det ser mega uhyggeligt ud. Jeg synes, det er meget akkert at se alle de her ansigter. Grin lidt mere! Du kan se, du er mærkelig ud. Du har ikke lukket. Den er sådan like, njøh! Njøh! Doesn't look like you. What does look like me? Det ved jeg ikke, men jeg tror også, det er det der, hvordan øjnene er. Vi kan også bare tage en standard, der vi kan altid ændre på hovedformen og farven. Og det var faktisk ikke langt fra. Den? Eller, jeg tror faktisk mere, det er den, ja, den der. Den der. Den er ret tæt på. Ja, ikke også? Ja. Den tager vi. Og hvad er det ansigt? Så er der er en huddetaljer. Rynker. Det går ikke lidt for tidligt i forhold til... looks like almost my hair. Hvad har de ellers af sejt hår? Kunne man ikke have flere farver? Eller er det begrænset? Det ved jeg ikke. Det der kunne faktisk ligne næsten, når jeg ikke har tørret det. Det er faktisk ikke ret langt fra, nej. Det er faktisk sådan... Det ligner med min søster. Ja, det er faktisk, ja, det er faktisk rigtigt. I like that one. Det er faktisk ikke dårligt. I think it's cute. Hey, oh, but. Jeg er grøn. Hvad er det? Der er kategorier. Næsten. Hvad med? Nå, er det efter, hvad er det? Så de kan få forskellige humørsyre, eller efter, hvordan det er, de laver. Okay. Jeg ved, at hun skal ud lignende som Rita. This? Let's take that. Yes. Josh. Det var træt, skal man ikke have noget to-agtigt hårfarve? Du kan i hvert fald skifte hårfarve der. Jeg tror bare... Men så er det kun hele håret. Øj! Hold da op, du er en elver der. Jeg holder mig til den der. Det er nok der. Det mest rigtige. Hvad så det her? Op i toppen, hvad er det? Så kan du have forskellige på forskellige tidspunkter af dagen. Håret? Ja, så kan du også have, hvis nu du tager noget formelt. Wow. Eller faktisk... Søvn. Det er ikke engang løgn. Det er ikke engang løgn, det er sådan altid. Det er det faktisk mere, når jeg skal til... Okay, den er måske lidt for lang. Ja, det er måske lidt fancy-panty. Så skal måske tage halvlangt, vel? Så må det vel være halvlangt, ja. That looks like
Det ligner faktisk det dig. Det ligner var, faktisk mere mit rigtige. Det ligner faktisk sådan, som du så ud, inden du fik langt hår. Det er faktisk sandt, ja. Så, når jeg sover, jamen så... Når jeg sover, så har jeg taget mit hår. Så er mit hår væk. Ja, det er sådan, mit hår det er, når jeg sover. Jeg tager altid mit hår af, faktisk, jeg sover. Det er faktisk heller ikke helt. Det er faktisk heller ikke helt forkert. Heller ikke helt op i skoven. Ja, når jeg sover, så er jeg blot hår. Ah, okay, det kan man ikke. Okay. Jamen, hvad er det der for en guldhat? Det må være bare en hatte. Ja, det er bare en okay. Mucha lucha. Så var mucha lucha. Okay, det har jeg godt ikke ved hatte. Åh, det kunne være nu. Åh, det er engang en sej hue. Hvad har vi alt? Åh, vi har øreringen. Åh, okay. briller. Den er det lige minden, er det ikke? Det skal bare være en anden farve. På, det, men det kan være en farve. Lad os se. Det der måske. Ej. Okay, jeg synes, de der er noget lignende med din, men nu er det min. Den der. Er de ikke lidt for store? Okay, de er måske lidt store. Jeg dem der er de nok sige... mere på... Ja. Ja, det er nok lidt mere rigtigt. Det synes jeg også. Skal vi sige det? Helskæder. Åh, den er fed, okay, den der. Okay, dog. Jeg ligner sådan en skolelærer. Makeup. No. So much makeup. I don't want makeup. Øjenfarve. Kan man ikke vælge øjenfarve? Jeg har ikke tænkt sig at trykke på ens øjne eller sådan noget. Fordi jeg er rimelig overbevist om, at jeg ikke har blå øjne i virkeligheden. Ja, det er jeg også. Ellers skal du prøve at fjerne brillerne og så trykke på øjnene. Hvad sker der nu? Åh! Oh. Åh, oh, nice! Så kan du trække i det. Der er virkelig detaljer. Det kan faktisk... Det ligner sådan... Det er da ikke så tosset igen. Okay, hvordan laver vi øjenfarver? Jeg tror, vi skal fjerne brillerne, og så trykke på øjnene. Ellers bliver vi nødt til at ændre det hele igen. Og der! Der er bare... What the fuck? Hvorfor er det ikke? Det er da mega fail! Jeg er bare sådan, at jeg er sur ræv, du vil gerne ændre dine øjenfarver. Fjerne dine briller først. Sure, but. Og så kan du ændre det, hvordan dit øjne ser ud. Okay, jeg kan svære andre øjne. Ja, men det er der, det er øjenstimen. Tror jeg. Ja. Nu har jeg den der. Du har lange øjne, store øjenvipper, faktisk. Hvad er forskellen? Der er lidt baggrund. Jeg tror mere, at det der er det faktisk mere mine. Mm-hmm. Så sådan mere naturligt ud af. Vi skal have fundet ud af, vi skal lave det sådan, så det passer dit ansigt. Din problemet kæde. Er, at jeg har et rundt ansigt. Okay. Det her er så... Nå. Hvad? Det er da ikke løgn! Jeg kan ikke have noget, du er mega sådan pinlig over det. Jeg gider ikke, at du laver min stemmer! Okay, det er faktisk ikke slemt. Du har også sådan, din kinder stikker lidt, er sådan lidt snart. Ikke engang løgn. Sådan... det er da egentlig ikke helt i skoven, det der. Din næse går lidt længere nedad. Det er da bare ikke nær så spids. Jeg har sådan mere en kartoffelnæse. Hey. Den er faktisk ikke... Altså, udover den er lidt grim, den der. Nå, tak. Tak for visen. Men, eller det ved jeg ikke helt. Den minder faktisk lidt om. Prøv at dreje den. Er ikke så højt op. Det er fint! Det er faktisk ikke helt derude i skoven, det der. Jeg synes, min læber er blevet lidt større. Trud den mund, der vil noget. Du er så underholdende, det her. Okay, må jeg se. Se mig. Det der læberstørrelse der, det giver bare ingen. Kan vi ikke lige prøve at kigge på en af de her standardlæber? Sådan der. Den der kan vi godt gøre bedre. Må jeg se. Pff. Så sur ser jeg heller ikke ud. Så skal vi ikke lige kigge på de der standardlæber og ændre på dem. Fordi nu ser jeg... Nå, bare dås. Den gør også sådan en lille smule mindre eller sådan noget. Det
Det er lidt sjovt, at man kan gøre det sådan her. Det er mega sjovt, man kan ændre detaljerne på den måde. Kan man det ændre på din læbefarve? Det jeg tror jeg, det er under makeup. Ja, det er sikkert det, det vil kvalificere det som. That looks like it. Yes! Ja. Det ser da rimelig... Det er sådan lidt, at læber, de ikke... De har lidt en sjov af deformed. Okay. Brillerne. Vi skal have brillerne igen. Det er ikke helt væk, det her, er det? Nej, jeg synes, det er så rimelig. Dos. Nej, det er ikke dem. Kan man ikke ændre brillefarven? De andre... De andre var bedre. Ja. Det var også sådan, at man ikke kan ændre form på brillerne. Det kunne altså være ret sejt. Yo, bitch. Okay. Kan man det? Det kan man ikke. Det er en kindben. Okay, du er faktisk du er meget rund. Jeg har en rund ansigt. Det er faktisk ret firkantet. Rolig mindfuld. What? Hey, laver jeg lige et ansigt mindre? Jeg håber stadig passe. Sæsk! Det skal få mig til at eksplodere. Hvad siger? Hvad siger? Okay, nu overdriver du. Sådan. Lidt tilbage. Jeg kunne bedre lide det før. Jeg kunne bedre lide det før. Rolig nu. Det er fint. Det er cool. Det er helt cool. Det ser da sødt ud. Det ser da fint ud. Jeg kan lide, at man sidder og smiler. Okay. Tid til tøj. Vi kan også ændre kropsform. Det værste, jeg er ret bredskuldret. Ja, du er bredskuldret, ja. Nej. Det er ikke samme endnu. Hvad? Hvad har vi så ellers? Hvad kan vi så? Vi kan også ændre armen. Nej, det er fint nok. Det er sjovt. Normalt plejer man at gøre en tyk på en anden måde. Jeg har lidt... Prøv. Er den god eller dårlig? Den er okay. Jeg synes, det smager af vitaminer. Hvad kan vi ellers ændre? Det smager vitaminer. Skal vi gå i gang i spillet nu? Lad os gå i gang med det nu. Større kasser. Så, nu er jeg en kvarnumse. Ja, det er lige dig. Det er ligesom Ritter, det der. Det er lige mig, det der. Stor but. Jeg må gerne underdrive lidt, ikke også? Sådan der. Nå. Jeg må gerne være lidt slank. Du har faktisk... Så. Jeg må gerne gøre mig lidt buttet. Jeg er lidt buttet. Kan man ikke? Fuck! Det var ikke det, der var meningen. Det var meningen mere sådan... Fordi her, der er du faktisk ret... Der. Det er så... Ej, man kan også lave dig... Rolig. Holy fuck. Så buffer jeg heller ikke. Hvad kommer bred? Du må gerne gøre lidt mindre bred. Svensk! Hvorfor er det ikke okay? Er det ikke okay nu? Det værste, man kan faktisk gøre det, man kan faktisk få det til at ligne dig lidt, du ved. Med formen. Meget små ben. Må man gerne under... Svæs, du gør mig ked af det lige nu, ikke også? Gør jeg? Og kan man ikke gøre dig lavere? Det burde man kunne. Svæs, vil du ikke lige dreje mig og se, hvor stor... Der kunne man nemmere se ens krop. Prøv at gøre det der igen. Det der elsker du bare at gøre. Ej, fuck. Hvad sker der for den? Den er bare sådan... Den ser bare forkert ud, mand. Ja, det er altså ikke engang i løgn, at jeg er lidt bred. Så hvis du må gerne komme lidt mindre bred. Det her er virtuelt. Man må gerne overdrive lidt. Det er så meget til, jeg har heller ikke. Jeg føler mig ikke helt tryg af, at det er dig, der passer mine simmer. Jeg synes, det er meget godt, meget godt. Jeg skal nok styre din så også. Nej, det synes jeg ikke. Jo, det skal jeg. Hvordan ændrer jeg min nerves? Sådan der. Det ser da ikke helt. Det er da okay, ikke what the fuck, du skinny as shit der, man. what the fuck? Jeg synes, du fornærmer mig lidt. Du fornærmer mig lidt. Så tynd skal du heller ikke være. Sådan der. Så skal du lige overveje den der sætning, du sagde der. Så tynd er du altså heller ikke.
For bare til at lyde mega tyk. For mo. For mo. Har jeg overvejet en ting der, ikke? Det er bare Sims 4, det ultimative spil for et parspil. Ja, yeah, især når det er dig, der bygger min simmer. Kan vi ikke ændre dine fingre? Jeg skal ikke sidde og ændre ens fingre, vel? Jamen, du har små fingre. Det er da ikke dårligt, det der. Er det? Jo, ja. Det ser lidt mærkeligt ud. Kan du ikke godt ændre det tilbage igen? Jeg mener, ændre tilbage. Du ser mærkeligt ud. Vi ender med meget sådan en Ican episode, hvor vi ikke gør andet, end der sidder der jo en sim. Det er en skild. Ad, den smager stadig vitaminer. Den smager okay. Jeg synes, den smager sådan noget vitamin C. Kan vi lige ændre på min kropsbygning igen og gøre den lidt mere... Det er jo forkert. Hvad er der galt? Skal du søge være næse, så? Hvorfor må jeg ikke få lov til at bruge mosen? Det er Sims 4. Skal du sidde sådan her, mikrofonen? Vi sidder og skænder sammen, hvordan min kropsbygning er. Hvordan kan du vide, hvordan den er? Kan vi gøre lille smule tyndere, sådan der? Jeg må gerne... Sådan der. Det er okay. It's a girl's playing. Yes. Og vi heller ikke sådan. Om det er looks? Nej. Men jeg havde faktisk tænkt mig at prøve at købe sådan en af dem, fordi jeg så, at der var en, der havde lavet det der, og han... Du er afhængig af, hvor mange der købte, så jeg overvejede, at du gør det. Det værste, det her tøj er faktisk ret. Og jeg kan se en Peter 29, at du har subscribet til os, og den ikke har vist dig. Og jeg er faktisk lige kommet i tanke om, hvorfor den garanteret ikke har vist dig, fordi at, jeg tror faktisk, at vores sub-alert er i stykker over en ting, jeg skal erstatte lige en hurtig ting i den. Så du vil lige sige sorry over, at du ikke har fået vist. Skal vi ikke sige tak for, at du har joinet vores boots? Vi skal have et random ord. Og det random ord skal være energidrik. Yes. Det er det random ord. Jeg mener mere shark, for der står shark på den. Der hedder shark. Shark, fordi den hedder shark. Åh, jeg kan være en skovmandspige. That's perfect. Ja, det er faktisk lige dig. Sådan noget skovmands skjort. Du kan faktisk ændre farve. Awesome. Og man kan også få normale skjorte. Det er kød. Ja, det er mere den der røde eller grønne, det er mere dig. Der har du ret tit på. Åh, oh, rød! Ja? Okay, det tror jeg, man ikke kan ændre længden på trøjerne. Det kan man sikkert ikke. Tanktop. Tank. Det lyder bare så slemt. Da! Hedder de der? Ja, smut med den. Nå, man kan... der er kategorier for flere, hvis vi nu er i tvivl. Hvad man går med? Pæne jakker. Det der, det er faktisk også. Det er faktisk heller ikke ret langt fra dig, det der. Det? Sådan noget, den stil er det. Ja, hvis du nu har en skjort i stedet, så er det passet bedre, men... Ja. Hvad har vi ellers? What the fuck, den vis der? det er nok mest dig, det. Ved du hvad, vi holder os til skovmanden her. Det der skal vi ikke fuld krop. Underdele. Jeg kan gå rundt med underbukser. Okay, jamen det... Jeg kan gå rundt med... Ready for everyone. Jeg vil gerne have shorts. Det er vel ikke... jeg kan også få en nat ting. Det kan jeg ellers få. Det er sådan en rigtig gammel dames ting, den der anden der. Oh, that's cute. Hvis det bare var i sort. Du kan ændre farven. Det er måske en anden... Det er faktisk sådan en, du har jo faktisk præcis noget den stil. Jeg har faktisk det er faktisk ikke dårligt. Det virker, at det ligner bare sådan en total Japanese schoolgirl. Jeg har sådan en. that's cute. So kawaii. Jeg kan også gå rundt med underbukser, hvis det er det. Vil du gerne have at gå rundt med underbukser? Nej. Nej. Hvad er det her? Du kan ringe, hvor er det sødt. Og ikke fordi der er galaxy det er leggings. Nej. Prøv at putte det på, bare for sjov. Holy shit. Jeg kan bare... fuck, det der sgu. Hvordan så? Så der. Og det er altså too much Japanese for me. Og det er engang... Det er faktisk ikke... det der, det er faktisk ikke helt, helt ude i skoven, det der. Ja, jeg er jo kikset i virkeligheden. Kikset? det er ikke kikset, er det? Jeg synes, det er kikset, folkens. Du må ikke gerne svare. Fuck, jeg har små fødder, og det der skal vi lige have ændret bagefter. Ja, så små din fødder heller ikke. No, lad os tage normale sko. Dos.
Den er faktisk OK, den her. Den her energidrik her. Jeg synes, det er... Den smager anderledes. Jeg synes, altså, det... I det mindste er den ikke ligesom alle andre. Jeg synes, den smager vitaminer. Vi skal lige have ændret mine ben. De er lidt tynde. Ja, en lille smule tynde nede i bunden måske. Men den fusser måske også lidt små. Sådan her. Synes du var en nice tøjstil, I er alle sammen i? Seriøst? Ja, hvad kan du sige? Jeg synes, jeg er kikset. Nej, du er sød. Du har en sød tøjstil. Husk, du må ikke trykke den her ned i bunden, fordi så er familien færdig. Jeg vil ikke bo alene. Nej, det håber jeg da heller ikke. Jeg synes bare, at min simmer ser så tyk ud, men jeg tror, det er på grund af skjorten. Min boobs bliver lige lidt store med vilje. Det ved jeg ikke. De vil gerne være så lidt mere normal size. Og sådan er det meget bedre, er det ikke? Ja, det ser okay ud. Skal jeg så lave mig? Yes! Det er faktisk ikke helt dårligt, det der. Ja! Altså, det der, det ligner i hvert fald mere i forhold til træerne. Leg med genetik, hvad er det så? Nej. Det er noget med... Ja, det ligner dig, det der. Det er lige mig! Det der, lad os starte familien nu, søs. Det der, det er bare dig, det der. Du skal ikke være et barn! Du skal ikke være et barn! Yumbala Tafloni. What the fuck? Kan dreng bare være varm og kedelig? What? Buffeli, søster, hustru. Skal ikke bare tage den fra starten af? Hustru. Det er det tætteste. Ja. Wambasi Jewel. Hvad er det? Una, Pimep Suna. Bernala. Det der lyder mere sådan som dig. Okay, vi har forladt en... Hvad den der? Den her. Du er ikke... Ej, jeg er ikke hård. Hvor feminin. Prøv at dreje simmeren lidt. Må jeg ikke lige prøve? Nej. Jo. Hold da op. Var det gay? Jeg er ikke hård. Yes. Nå, så du vil gerne gå sådan der. Ja, det. Okay, hvad er jeg inden for popularitet, what the fuck? For det ved jeg ikke rigtigt. Tror du ikke, du er mere inden for sådan viden, klogskab, nerd? Hvad er de to andre, inden du trykker? Renæssancesimmer, nørdet hjerne, hvad er computer? Computer, det er jo perfekt. Screw this shit, lærer hurtigt. Ah, dejligt. Det er jo perfekt. Okay, jeg er... Du havde den, der hed nørd. Den skal du allerede have med det samme. Og det er sejt, det der. Benæ. Det her, det er benæsisk. Det er klodset. Du skal have klodset. Jeg synes, du skal... Jeg gør det med... Nej, det er faktisk ikke, fordi jeg er så metallistisk igen, egentlig. En spænder. Jeg synes, du skal have klodset. En grovheder. No. Så mærkelig er det ikke. Åh, din bøs. Hold det skil. Okay, ved du, jeg tror faktisk lidt, at jeg skal også have den der hedder... Hvad vil du tænke? Barnlig? Nej, jeg er barnlig, tænker jeg. Den er på nummer 2. Nej, der. Lige før. Der. Jeg synes også, du skal have klodset. Hvorfor skal jeg have 2 negative? Hvad? Du er 2 positive, hvorfor skal jeg have 2 negative? Fordi du er klodset. Nej. Du er geni, kan det ikke også være det? Måske. Det kan du egentlig godt. Nej, okay, da jeg var lille, ville alle have sagt den der. Jeg havde meget temperament som lille. Og space mare, den lyder også sjov. Nej, så flytter jeg ikke. Jeg er ofte gladere. Jeg er glad. Dyster. Han var sådan emo-simmer. Der er faktisk mange, der skrev i chatten, at du skulle være emo. Åh, hvad? Jeg synes, det er så stadig, du skulle være klodset. Se, Robin er geni. Ikke mere, vi kalder mig selv geni. Jeps. Jeps. Det er jo dig. Hvad hvis jeg trykker random? Ulf Butsen! Fuck that, no. Du er Ulf Butsen. Hvad er den der knap? Personlighed. Nå, det var bare den der før. Chef Flitter am soon.
Enderprep. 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 Oh yeah. Hey, hvad er dit ansigt? Skal vi gøre det først? Sådan der, det... Ej, du mør, du lyser. Åh, tak! Skal du bare hævne det nu, hva'? Ej! Hold op, det ligner bare overhovedet ikke. Det er jo ikke engang tæt på. Måske er det også på grund af det der Hitler-skæg, du har. Ja, det der. Det. Jeg tror, hvis du fjernede det, ville det være meget nemmere og... Ja. Det skal nok blive sjovt at ændre dig. Du har... Det er ikke også. Tak. Der er ikke rigtigt det, jeg har. Du kan også lade være med at have noget. Jeg har jo faktisk lidt... Stube. Jeg har jo det der, hvis du fjernede det lidt, ikke? Hvis nu du gjorde sådan, så skægget var mindre fremtrædende, så er det jo det, jeg har. Så kan du bare vælge, så kan du bare vælge en hårfarve, der passer tættere på, mod din hud. Det kan du bare gøre bagefter. Ja, fordi hvis det ikke var det... Og det er nok lidt svært. Så skal du næsten prøve at trykke på den i stedet. Eller sådan noget. Det er vel egentlig okay, det er vel lidt det... Hold kæft, man, jeg er så fucking hardcore, man, jeg er direkte... Hvorfor er jeg... Hvorfor skulle jeg starte din med det? Din sim er mere gay end min. Så er ingen fucking hat. Hvad sker der for mit hår, mand? Kan vi ikke lige ændre jeg din... Jeg ligner en japaner! Kan vi ikke lige ændre din hudfarve først og ansigt? Okay, vi tager det der. Jeg ligner en japaner! Det får vi ændret! Folk siger så, at det er bare sådan en gangster. Det ligner bare sådan en... Så mange dumme ord der. Er det bare sådan... Fordi det er for sådan en ideel mand. Tak. Okay, vil du, vi prøver lige en ting, inden vi sætter flere ansigter på. Så er det lige hår, fordi det gør mig til at gøre en stor forskel. Ui! Altså, ui. Okay, jeg er halvlangt, så. Oh, what the fuck, den gælder mig ikke meget top? Det er sådan helt anime-hår. Prøv der er jo ikke en skidt hår, strenge mand. Hvad sker der for det? Skal ændre hårfarve? Åh, det er jo ikke ginger. Jeg er ikke ginger, but. But, jeg har mørk brun. Sådan der. Er det ikke den? Jo, det... Den. That's you. Ja, jeg tror faktisk, den der anden var bedre. Den selv. Nej. Så du vil kalde dig gråhåret? Er det der? Nej, det er ikke. Jeg er ikke... Jeg er chokoladebrun, ikke? Du skal have den at tage nuancelyser. Den, det er jo næsten... Det er den farve, jeg tegner dig med. Jamen, Det er du! Hvad sker der for det her hår? Hvad er det for lorte? I don't like this game. Man kan kun lave grimme. Hero, I am rubbing from them, man. Lige nu, der er de med figurer! Hvordan fanden gør jeg det? Ej, men hvorfor er håret så grimt? How about that? Okay, det... Hvorfor er håret? Hvorfor skal alt hår få en til at blive 50.000 meter højere? På det sind af en hjerne der, mand! Jeg skal sgu da have valgt en anden ansigtsform. Men hvorfor er den så grim? Måske skulle du have valgt en anden ansigtsform. Men problemet er, at den har 50.000 meter op. Det der hår der, ikke? Det er Egoraptor. Hvorfor skal håret gå 50 meter op? Hvorfor er det noget normalt hår? Jeg tænker, hvis du nu gjorde dit, du ved, Men hvorfor er mit hoved så grimt? Men det skal ændre din hovedform. Du skal ændre din hovedform. Men det har jeg jo gjort nu. Det ligner ikke din hovedform, det der. Men man kan jo ikke sætte håret ned. Ja, jeg kan ikke lige forstå, hvorfor et hår, det skal være så langt højt op. Op. Kan man ikke flytte selv ansigtet opad eller sådan noget? Ja. Sådan er mit hoved ikke. Det er næsten bare, synes om Sims 4 indtil videre. Altså, det er jo mega vildt, hvordan man kan ændre en simmer, som man kan. Piger favoriseret. Gender equality. Vi holder os til det der hår. Jeg tror, når du begynder at få briller på, så vil det ende... Så er der ikke engang lignende. Det er der ikke engang langt fra. Det er der ikke engang langt fra. Altså, du skal have ændret dine øjne, og du skal også ændre dit ansigt. Jeg har ikke særlig fremtrædet kæbepeger. Jeg kan lige hvor indskantet grafikken er ved ørerne, hvis det er jeg overvejede. Fuck no! Jeg har store ører, men... Ej, okay. Jeg er ikke flabber.
Vil du ikke lige sidde og sige, jeg kigge til dig seriøst, vil du ikke nok ændre din hovedform? Men hvordan skal jeg ændre den? Du bliver nødt til at trække i den. Det er nemlig det. Ja, meget bedre, og så trække måske lidt ned. Ja, sådan der, og så måske, ja, præcis. Hvordan er min hage? Den er rimelig runden. Men den går stadig i en spids, du har sådan ikke formet hoved. Jeg har en ret stor læber. Det har du faktisk. Det der, det ser lige nu sådan totalt, like, mod det der. Jamen, du kan se, at jeg er glad ud for evigt. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg synes først, at du skal fjerne dit skægstube. Ja, det ser dumt ud. Ja, det ligner dig ikke. Du har det, men det ligner dig ikke. Det der ser det fint ud. Det er også på den anden side, du kan jo altid ændre øjnene lidt højere op, måske, hvis du er heldig. I kan også starte med mine. Jeg er blevet japaner. Jeg er blevet depri. Okay, øjne. Og nu ser du sådan helt træt ud. Jeg har faktisk ret smalle øjne, hvis man... Nah. Altså, det er jo ikke sådan, jeg har mega sådan... Jeg vil mere kalde det for... Det er en af de blå, ja. Den der. Ja. Ved lidt, ja. Mørkeblå. Ja, det er meget fint. Skud. Hey, den er lidt fint, det der. Den er? Ja. Altså, når du får briller... Anime-øjne! Lav anime-øjne! Hvor langt er mine øjne væk fra hinanden? Det der, det er rimelig fint. Okay. Nå, så var fattig, mor. Nej, du må gerne få lidt mere ud. Du kan være sådan en hulemand. Ej, men hold kæft, for det bare ikke ligner mig, det her. Når du får briller... Svend, vil du ikke nok fjerne skægget? Det vil måske ikke gøre en stor forskel. Og hvis du nu får fjernet skægget og tilføjet brillerne, så skal det nok ligne dig. Kunne godt. Den kunne godt? Åh! Jeg kunne godt dig. Ja, så skal mangle en lyserødt headset. Ja, så er det sådan mig. Jeg kan ikke lide det at spille nu. Jeg kan godt lide det. Ej, men... Få nogle briller. Det ligner mig overhovedet ikke. Få nogle briller. Men du bliver nødt til at have lidt skæg, fordi jeg har da lidt. Men problem... Så skal du i hvert fald skifte til en lysere farve. Nej. Prøv den lyseste. Lyseste var det fint. Ja, det er okay. Så er det ikke så tydeligt. Okay. Mit er da ikke så tydeligt. Din øjne... Kan du ikke ændre din øjne? De ser så trætte ud. Sådan er de slet ikke. Der er også mindre briller til drengen, eller hvad? What the fuck, man? Det er bare favoriseret, det piger helt vildt, det spil. Sådan der. Det ser... Det der er tosset. Det ligner mig ikke skidt. Prøv at fjern skægget, sisk. Nej, det er ikke det værste, fordi jeg synes, det er det værste. En stor næse. Måske jeg skulle lige se den der klumpnæse der, ikke? Altså... Det er faktisk mere mig, det der. Er det ikke? Ja. Så en lille smule større. Jeg har en stor næse. Det ser da ikke tosset ud. Det er spil ikke. Det kan man ikke spille uden at have fucking god hvad hedder det nu? Du bliver nødt til at have fucking god selvværd for at spille det her, ikke? Du sidder og laver du selv nogen fucking noget. Ja, hvis du sidder og laver sig selv. Jeg er grim, okay. Så busket er de heller ikke. Jeg kan bedre lide dem før. Eller dem. Jeg synes de der... Nå. Nu ser du sur ud. Åh, man kan godt dreje dem. Det ser det fint ud, det der. Jeg ser så træt ud. Men skal der også lidt de der øjne, du kommer til at dreje dem lidt. Det ved du godt, ikke også? Ja, det ved jeg godt. Måske hvis du drejer dem lidt tilbage. Ja, ja. Sådan der. Og så brillerne på igen. Så skal okay. Det. Ja, så synes jeg, det gør. Ja. Det går vel an. Yay! Looks like you! Det går vel an, det der. Det kunne være værre. Folk synes ikke, det ligner ham. Jeg skal lige have min eyeliner på. Det prøver jeg hverdag. Du skal lige have din hverdags eyeliner på. Sådan her. Jeg er klar til job. Jeg er klar til jobsamtalen. Skal mig held og lykke. Okay, ja. Det kunne være værre. Okay. Trænet ikke særlig meget. Og jeg er faktisk også ret tynd. Det er faktisk ikke helt skød, det der er det. Ej, det er ikke helt skød. Okay, den er måske lidt for fancy.
Du går med skjort. Jo, det er da ikke helt. Men det der, det er jo ikke en... Er der ikke en tilfældigvis lige rigtig farve? Ah, okay, det er måske lidt for fancy i forhold til det. Det er også en jakkesæt. Ah, okay. Så... Det er more like you. Hvor se på den, ligner en nat. Det ligner næsten en nattrøje. Ja. Jeg tror ikke, det er de rigtige. Ja, det... Jeg går meget til det t-shirt, altså. Jeg kan godt finde en t-shirt. Hvad er forskellen mellem dem? Den har mindre ærmer. Den er længere. Okay, jeg kan se, hvad forskellen er. Den der, det er mere mig, det der. Jeg synes det, du skal have sådan en simpel løn på. Nå, jeg må bare ikke se simpel ud. Jeg skal være fancy. Den er godt nok gay. Har I overvejet, at alle de små detaljer, hun ikke rigtig kommer til at se, det kommer til at se dem ud opfra? Jeg er det ligeglad. Det skal blive fancy. Vi bliver, hey! Hvad er det værste? Vi bruger hele episoden på det her. Jeg gør da ikke noget. Og det er faktisk ikke slemt. Jeg ligner Jens Forum. Det gør jeg faktisk. What the fuck? Det der Jens, det er totalt Jens Forum tøj, det der. Åh, ved du hvad, det der, det er så bare, det er klart sådan noget kinky, det der. Åh, oh, den, hvorfor er der ikke sådan en skjort til piger? Jeg vil også have sådan en skjort. Er det ikke lige Robin Kaj, det er bare sådan, like, hello, jeg er din doktor. Er det ikke Robin Kaj-lukke? Nej, Robin Kaj-lukke, det er omvendt. Oh. Jeg synes, den er flot. Han er sådan lidt teknisk, den er faktisk sej. Den er mega... Hvorfor er der ikke sådan en skjort til piger? Hvorfor findes det... Jeg synes, jeg egentlig gerne have i virkeligheden. Jeg vil også gerne have sådan en der i virkeligheden. Faktisk, hvis I kan finde sådan en skjort i virkeligheden, så fortæl det lige til os, for vi vil gerne have det der. Det ser mega sejt ud. Det var mega sejt. Den er jo perfekt. Vi valgte faktisk aldrig undertøj sådan noget til mig. Nej, men det er jo lige meget med undertøj, who gives. Ja, de der bukser der, de er altså lidt sådan... Nå, er din inden... Nej, det er fint nok til trøjen, ja. Ja, bukserne, de... Buksen, de er lidt sådan lidt... Du vil gerne have normale bukser. De er lidt SM-agtige. Og det der er okay, er det ikke? Det er mere... Det der, det er kopperbukser. Jo, er det ikke det? Jo, det er meget fint. Det er fint. Det der, det kunne jeg sagtens på at gå i virkeligheden. Så cool for skole. Du har ikke noget fint, nej. Åh, jeg kan ikke engang se, hvis jeg... Jeg vil ændre dine sko. Hansker. Det findes ikke også en dreng. What the fuck, man? Det var sådan... Han skal eksistere. Alle pigerne er bare på... Nej, du skal have de der! Så skal... Ja. Du har lidt store fødder. Ej, så store mine fødder, eller ikke? De er sådan... Mine fødder er decent size. De er convenient size. Det er lige den der rigtige størrelse der, hvor det ikke er upraktisk, og hvor det er en god ting. Convenient size. Og vi skal huske... Der står, vi skal huske nattøj og sådan noget. Men det er nemlig det, jeg tænkte, vi skulle måske have husket det. Der har vi din simmer! Det ser da ikke tosset ud! Håret er fuldstændig forkert. Tag det der ned i panden, det er mere rigtigt. Må vi se? Hvad fedt? Der er vist en i H&M. Nå, jeg var lige ved at tro, du var sådan en... Jeg var lige ved at tro, du var en fornærmelse. Og jeg sagde, nå, okay, hvis der er sådan en der i H&M, det kan faktisk være sejt. Jeg vil sige... Den er fucking fed, den skjort! En sådan mørkt skrå... En gråsort skjort med lidt grøn er så sej. Det var så sej. Det ser så elektronisk ud. Jeg vil have sådan en. Ja, det vil jeg virkelig også gerne have, sådan en der. Især med en grøn trøje under. Det vil jeg rigtig gerne. Ja. Hold da op, der er 1500 eller sådan noget. Hold da op. Det har jeg ikke lagt mærke til. Hvor er det sejt? Vi kan ikke gøre noget med håret. Der er ikke andet. Der er ikke andet jeg synes, den forsyrer sig. Okay, den der. Det skal lige væk, den der. Jeg har der armbånd på. Du har smartwatch. Åh! Oh. Åh, du kan have smartwatch! Wait, er det et smartwatch, det der? Det jeg tror, det er det. Det der er et smartwatch. Det er det. Det var mega sejt! Ja, altså, jeg har jo Galaxy Gear, jo så. Så du ikke har åbnet og brugt? Jeg gider slet ikke høre dit brug. Åh, men det jeg der... Jeg synes, det der ligner fint. Det synes jeg. Nej, det der ligner ikke fint. Okay. Så splicer der heller ikke. Så splicer jeg heller ikke. Hvad? Rolig! Det er faktisk ikke sådan... Det er ikke så tosset. Det værste er min. Det værste er, at den her, den skal faktisk... Jeg skal jo tænke sig, at jeg har det der hul der i. Så er vi klar til spillet. Oh yeah, så er jeg som Ritter. No. Oh yes. Okay. Get wrecked. Get wrecked selv. Så er vi klar med booten. Lad os begynde på vores eventyr. Folkens, vi er faktisk færdige med vores simmer nu.
Jeg tror også, vi er færdige med episode. Det er det værste af det, fordi den her episode her, har vi den er desværre lige præcis den her længde. Beklager meget, at vi ikke laver en times episode med Sims, men det er fordi, at jeg har lært lidt fra min egen kanal, at på grund af jeres nye tider i skolerne og så videre, der har jeg mange af jer ret meget fritid at nå at se lange episoder i, så derfor prøver vi at holde episoder ikke til at være alt for lange. Så vi vil sige rigtig mange tak for at se med, og holdt op, vi har lavet en hel episode, hvor vi ikke gør andet end at sidde og lave simmer og sidde og skændes om, hvem der skal lave det. Åh, men hvem er for mange tøj og partytøj? Og det kan vi lige gøre. Skal vi ikke lige gøre det? Også til mig. Vi gør det lige. Vi laver det lige inden. Ja, jeg vil gerne have formelt og sagt tøj. Og til alle jer, der sidder og ser med i livestream, fordi det er blevet ligesom livestream optaget, så bare roligt, vi stopper ikke streamen. Det er kun den episode, vi er i gang med at optage, vi stopper. Så jeg skal ikke tænke. Du skal ikke være bange for, at vi stopper streamen allerede nu. Too fancy. Åh, du gør jo rød. Åh, du skal sort. Jeg er en Bond. James Bond. Bond. Altså, lige ud over de der sko, der er. Jeg tænker også, at det er ikke sådan. Det er nok noget af det grimmeste nogensinde til sådan nogle sådan ting. Lille træsko. Det kan også gå med bare tær i formelt tøj. Cool nok. Så er jeg første klasses pingvin. Det er faktisk rigtig nice, at vi kan kalde første episode. Lav en simmer. Oh my god, den direkte har linket til et produkt. Så faktisk lige har skjorten. Oh my god, sejt egentlig. Det skal vi altså se. Sportstøj. Fuck yeah. En Space Invader. Vil du ikke ændre farven på den? Jo, det vil jeg gerne. Og du kan. Åh! Oh! Det er Minecraft! Det er lige what? Det er sgu da Minecraft. Det er der næsten, ikke? Copyright. Det ligner lige. Okay, det er shorts der. Det er måske lidt. Det ligner også noget, du godt kunne gå i. Det er meget okay, det der. Hvor gør de svartstøj igen? Det kan også gøre sådan noget rigtig korte shorts. Nej. Jeg hedder ikke Gustav Butt. Gustav Butt. Okay, skal vi se nattøj. Kan man ikke fjerne sin trøje? Ah. Okay, det ser rigtig fancy ud, det der, men det er ikke helt væk. Er det fest? Fest, jeg er Punisheren, mand! Har vi ikke en fuld krops? Okay, det er. What the fuck, det ligner en dametøj! Det gør det virkelig. Vi skal også finde festtøj til mig! Hey på! Hvorfor har jeg undertøj på? Det er festtøj, søsk. Ja, det er sådan. Jeg, altså til en fest vil jeg ikke gå rundt med normale bukser. Jeg vil ikke gå med noget fancy. Men jeg kan godt høre på os, vi kan rigtig godt lide Sims 4, at vi allerede har det så sjovt med at bygge vores simmer. Prostigt. Tak. Oh yeah! Bare gå med almindeligt tøj, det skal nok gå. Ja, det er sådan, vil jeg gøre i virkeligheden til en fest. Jeg vil aldrig nu sådan komme i noget fancy. Hvad med mig, søsk? Jeg vil gerne. Jeg ser så buttet ud. Det gør du faktisk. Kan man ikke ændre din højde eller sådan noget? Ja, jeg ønsker, at jeg kunne ændre ens højde. Okay, skal nok lige ændre din buttet. Der var også en, der opdagede, at jeg faktisk var stærkere end dig. Ja, det er nok lidt en løgn. Ja, det er du helt klart. Jeg kan gøre lidt mindre. Jeg kan være lidt. Jeg ser ikke så tyk ud. Det er fint. Jeg må gerne. Jeg må brillerne? Hvad er der med brillerne, folkens? Hvad er der bare med? Hvis du ikke har dine briller på, så er det slet ikke dig. Holy fuck, vi var tæt på at ødelægge det hele. Tak for, at I nævnte det. That looks more like it. Hold op, det er hvordan. Jeg synes, det vi ser ret søde. Hold op, det er godt, vi livestreamet det her. Så er vi gået i stedet uden briller. Så er jeg sådan kommet, så startet ud. Hvordan ændrer man som Rita? Okay, formelt tøj. Ah, that's cute. Jeg kan godt gå rundt. Skal jeg gå sådan her rundt i formelt tøj? Ja, det er rigtig formelt, ikke? Det ligner mere sådan en slags. That's more like me. Hvorfor kan man ikke få nogle pænere tøj? Det mindste svisk, så er der faktisk noget pænt tøj til piger. Hvorimod til drenge, der er det altid bare sådan noget. Hvad har vi så? Er det sportstøj? Det er sports. Og det er ikke det er også nogle nørdtrøjer. Hvad har vi? What the fuck? Nej, det er den med ulvene. Den der var helt vildt populær uden grund. Hvad fint. Kan du ikke det, der er sådan en trøje med nogle ulve og en måne? Og den er mega populær, men den
Det var sådan, at det bare var en joke eller noget, jeg kan ikke huske, hvad det var med den. Oh, ej, den har jeg godt nok ikke hørt om. Ja. Hvorfor har jeg hat på? Jeg skal ikke have hat på, når jeg skal ud og løbe. Det er under tilbud her, tror jeg. Nej, jeg tror, det er under... Mærkeligt. Nej, det må være på hovedet. Det ved jeg ikke. Egentlig måske løber jeg med hat. Det er også sejt nok. Mit hår. Det er sådan, dit nattøj er. Åh, jeg skal have kaninfusserne. Jeg bemærker de der... Jeg skal have kaninfusserne. Har du mærket de der shorts der, de har næsten sådan noget foder udenom sig. Sådan noget Santa Claus. Oh, that's so cute. I want those. Når du sover, har du ikke. Nå, okay. Hvordan fjerner man sådan der? Oh, yes! Ja, det passer egentlig meget godt. Og så mangler vi festligt tøj. What? Hvad skal vi have til festligt tøj at toppe? Hvad har vi af festligt tøj? Det der er da egentlig også fint, hvis jeg bare ændrer bukserne. Vil du ikke det? Ja, jeg vil sige, alt det andet fancy der, det er nok ikke lige mig. Ja. Jeg kan godt, du tager det allermindste på fra starten og snakker. Jeg er nysgerrig. Det er da fint nok, det der. Det er da egentlig meget fint. Jeg vil nogensinde have sådan noget, hvor man viser mave og alt muligt. Næh. Se, aldrig. Det viser bare, at det her det ikke. Du er så glad for at ændre på min bredde. Vil du gerne lade være med at gøre det? Du er så irriterende. Sims 4 destroys every relationship. Ja, det gør. Du har lige fucket min bredde. Du har lige fucket mig op. Det er cool. Du er så irriterende. Hey, der er også noget med. På. Wow, det vidste jeg ikke, man kunne ændre. Det er faktisk ikke rigtigt. Jeg tror faktisk, det der passer med til dig. Du har sådan en krumryg. Mhm. Du står mere oprejst, end jeg gør. Det er sådan lidt. Hvorfor skal du altid gøre mig brav? Det var et uheld! Det er ikke et uheld! Jeg ramte bare, jeg ville bare strege rundt! Hey, nu tænker jeg lige på en sidste ting, vi skal have gjort, inden vi stopper der. Det er, at vi skal lige have din... Okay. Der. Et og gom slow. Hvad er det? Slow, Vegeta. The Tisa Wallake. Wallake. Lava. Det er sådan stemme. Nå. Det tror jeg egentlig meget godt. Nu har vi endelig Simmer klar, så nu kan vi endelig slutte af og begynde at faktisk spille Sims. Så vi vil sige rigtig mange tak for alle jer derude på YouTube, der så den her episode af Sims 4. Sorry, at det eneste vi lavede var at lave vores Simmer, men det er også en stor del af spillet. Det er faktisk en rigtig stor del af spillet. Og især for vejs til alene, kan vi ikke gemme den eller sådan noget? Jo, vi gemmer husholdning. Åh, oh, that's so cute. Vi er lidt butsen. Vi er butsen. That's so cute. Prøv at se, prøv at se. Jeg tror faktisk, vi kan lægge den op på Sims, så I faktisk kan lægge den op, tror jeg. Åh, det var sejt. Det er en husholdning galleriet. Nice. Så kan I faktisk, så ligger vores figurer faktisk oppe, så kan I faktisk spille med os. De er da mega søde. Det er da meget nice. De er så ret søde. Yes. Jeg kan godt lide dem. Men folkens, så vil jeg sige rigtig mange tak for at I så med i den her episode af Sims 4. Yes. Yes. Så vil jeg gerne sige bye bye. Bye bye.